Det var rigtig godt at være den samme læge, fordi jeg har mærket, de gange, der har været en anden læge af en eller anden årsag, så har man næsten skulle starte forfra med hele forklaringen, og hvad der er sket. Selvom der ligger en journal og sådan noget, så er det jo noget andet at fortælle om, hvad tingene er. Og der har det været rart at være den samme læge, der sådan har fulgt det hele. Godt, at man lige skal mindes om, hvad der har gjort og sådan noget. Men det har været den samme læge, der har haft indsigten hele tiden. Og derfor også er der en rød tråd gennem behandlingen, og de forslag, der kommer. Det kunne være rigtig godt, hvis der havde været en enkelt person, som man kunne snak med i forløbet, med, når man er indlagt. Jeg er klar over, at jeg lå i en sommerferieperiode, så det kan på den måde ikke lade sig gøre. Og det er også fuld respekt for det. Jeg tror, i mit forløb var der omkring 4-5 læger, måske 6 indover, som jeg kunne stille spørgsmål til og sådan tænke, hvor langt er vi og hvad er status. Problemet med det er, at der kom rigtig mange forskellige svar. Ting, jeg synes kunne være bedre, er specielt den pædagogiske formåen fra lærernes side. Jeg oplevede desværre, at de ikke rigtig var dygtige til at sætte sig ind i, hvor er jeg henne, hvad er det, jeg har brug for at vide, hvad har jeg brug for ikke at vide. Og den samtale, der er mellem læger og patient, synes jeg er enormt overfladisk. Og det savnede jeg rigtig meget i den tid, jeg var indlagt. Hvis man skal mødes med nogle behandlere, eller det kan også være bostøtte, så kunne det faktisk være rigtig rart derhjemme i ens eget hjem, frem for det på sygehuset, fordi sygehuset, så går man ned og sådan en lang gang, og der er rum, og det virker faktisk sådan lidt koldt, og der er ikke noget varmt på væggene. Nu i dag har I jo sagt ja til at komme her hjem til mig i mit hjem, og det havde jeg det bedst med, frem for at vi skulle mødes et eller andet lidt mere neutralt sted. Du skal selv sørge for at komme på INR-skole for at måle sin INR, og der kunne jeg godt have været med, kunne jeg godt have tænkt mig, at man ved indlæggelsen sammen kunne sætte, der er jo masser af tid at tage af, kunne sætte sig ned og så sige, hvad er dine ønsker, når du kommer hjem? Hvad kan du godt tænke dig? Hvad har du brug for? Så vil vi gerne hjælpe dig med det. Og inddragelse i beslutningsprocessen, der er det både godt og negativt. Forstå på den måde, at jeg kender ikke en pind til det. Jeg aner ikke, hvad der er muligheder. Så for mig er det sort snak. Men omvendt vil jeg også føle det meget underligt, hvis man bare kommer og siger, nu skal du bare gøre sådan og sådan, og så står man ret og siger, jeg vil. Det fungerer heller ikke. Så derfor er det vigtigt, at man bliver inddraget, og så må man tro på det, der bliver sagt, at de muligheder, der er. Så for mig er det vigtigt, at man bliver inddraget. Hvis jeg sådan skal kigge på, hvad man kan gøre bedre, så hedder det fleksibilitet, fleksibilitet og fleksibilitet. Det der med faste tider og inden for normal arbejdstid, det er en stor udfordring. Så det eneste, jeg kan sige her, det er, at være mere fleksibel, også uden for normal arbejdstid, måske også i weekenderne. Det vil i hvert fald gøre det nemmere som patient at få til at passe ind i arbejdsliv og privatliv. Jeg kunne godt have tænkte mig, at der var løbende feedback. Det vil sige, efter en uge, hvordan går det? Hvad kan vi gøre bedre? Hvordan er dit forløb indtil videre? Og hvad mangler du? Det at få en god relation til en sygeplejerske, eller psykolog, eller psykiater, jamen det er også, at man kan mærke personen. Altså selvfølgelig skal I være fagligt dygtige. Det må man vel også antage, de fleste er. Men det er også noget med, at det ikke bliver, som den der psykiater havde sagt til mig, jamen det her er jo ikke en ligeværdig relation. Fordi så er det jo, at han er her, og jeg er her. Og nu ved jeg godt, at I arbejder meget på, at man skal være i øjenhøjde. Men det er ikke altid, det føles sådan. Generelt synes jeg, at der er godt samarbejde mellem de forskellige instanser. Så blev jeg alligevel overrasket, for min egen læge spurgte her forleden, Jan Anden, der var deroppe, så jeg kunne egentlig godt tænke mig at se nogle journaler eller et eller andet fra diabetesklinikken. Det er længe siden, jeg har set den. Og det undrede mig, det har jeg så spurgt diabetesklinikken, og så fik jeg at vide, jamen det kunne man ikke bare sende op til lægen med. Og så lignede jeg et stort spørgsmålstegn, fordi lægen vil gerne følge mig. Det synes jeg er enormt positivt, min egen læge også gerne vil vide, hvad der sker, men hun kan bare ikke få informationen.